Der er utrolig mange aktiviteter i Odsherred Kommune, og mange attraktioner. Og de er kendt for kunst i Odsherred, og det er kunst i pinsen. Nu er der en dynamisk gut, som har startet et projekt, som er helt vildt. Minigolf her i Odsherred. Kæmpe bane med en masse tilbud. Man kan blive medlem, og så kan man spille golf lige præcis, når det passer ind. Simon, Odsherred er et område, hvor det er, at der er rigtig mange attraktioner. Sommerland er vel det mest imponerende, og I har planer om at lave en minigolfbane, som skal være lige så imponerende. Hvor har I fået den idé fra? Jamen, jeg har fået idéen fra et sted på Bornholm, hvor de lavede en temapark i 2017, som vi har været over at besøge, og ligesom fulgt i deres proces og udvikling frem til nu. Og vi synes, at der manglede et ordentligt minigolfsted i Odsherred, og kunne vi så kombinere det med at lave et sted, hvor folk de kunne komme og hygge sig som familie, samtidig med, at man blev lidt klogere på det område, man enten bor i eller holder ferie i, så synes vi, at det vil være altidens idé. Hvordan bliver man inspireret til at lave alle de her baner, fordi det skal være så krævende som overhovedet muligt? Lidt ligesom at bygge en golfbane, så bliver en minigolfbane også at bygge op af flere forskellige segmenter af udfordringer, og vi rammer dem alle fire. Så selvfølgelig er der nogle baner, der er meget svære, men samtidig kan de godt spilles nemt. Så vi rammer den brede befolkning, men samtidig udfordrer vi også den gode minigolfspiller. Og det er også det, der er tanken bag ved det her. Det er, at vi henvender os også til minigolfsporten, som slet ikke har ramt Danmark endnu. Og der vil vi rigtig gerne gå ud og sige, jamen, vi går all in, og vi vil gerne lave et anlæg, hvor at vi kan, og vi er klar til at levere en kvalitet, så de store stævner godt kan komme hertil. Simon, har det her været et plant område, hvor I har kørt millioner af tons væk? Nej, det er vi simpelthen så heldige, at det er det ikke. Det er simpelthen skabt det gamle grusgravområde, hvor der har været gravet grus, og nu er det udlagt. Det har været udlagt til tung erhverv, men størrelsen af grunden i dag gør jo, at det ikke er attraktivt for nogle større virksomheder at komme ud og ligge på så lille en grund. Og så gik jeg i gang med at opføre det ændret til et rekreativt område, og det er så det er udlagt til nu. Og det er derfor, vi kan drive minigolf fra. Der er cirka en højdeforskel på 3 meter fra det dybeste sted til det højeste sted på grunden. Og det er vi rigtig glade for, fordi det giver os nogle muligheder for at lave banerne, som få steder i Danmark har. Og det ligger i nærheden af en hel masse grus. Grave. Vi ligger lige midt i centrum af grusgravene her i Odsherred, det må man sige, ja. Hvad med parkeringsplads? I regner med, at I får besøg af rigtig, rigtig mange mennesker. Det må være virkelig meget jord, du har været nødt til at investere i. Vi er inviteret i 8.000 kvadratmeter, og der er selvfølgelig noget af det, der er udlagt til parkeringsområdet. Vi har cirka plads til 50 biler ad gangen, og det forventer vi, at det er nok i forhold til det flow, der kommer på sådan et minigolfanlæg. Når man starter med at spille, så er der nogen, der er lynhurtige videre, og nogle andre, de står der og dvæler og bliver ved med at skyde. Hvor mange kan der være på banen af gangen? Altså, vi siger, at per bane skal der gå cirka 4, maks 5 personer. Det tager cirka en time til 5 kvarter at gå en runde på banen. Og det giver jo sig selv, det er det langsomste hold, der bestemmer tempoet på banen. Men hvis man går 4-5 personer, så tager det cirka et minut per person at gennemspille et hul. Så der er, når man går ind på vores hjemmeside og booker tider, så ligger de med 5 minutters intervaller, så man kan gå ind og booke sig, så man er sikker på, at man kan komme ud og spille, når man kommer og besøger os. Siger du et minut per hul, så må du aldrig have prøvet at spille minigolf? Jo, det har jeg rigtig, rigtig mange gange. Med begge hænder og uden kølle og alt muligt, netop for at prøve at se, jamen, hvor lang tid kan det egentlig alt tage. Og selvfølgelig har vi nogle baner, der er svære, og nogle baner, der er super nemme. Men overall, så gør det, at vi ligger på en gennemsnitstid på cirka et minut per bold til per banehul. Hvor mange huller er der? Vi har 18 huller.
Så det vil sige, at i løbet af 18 minutter, så er man ude i døren igen? Ja, hvis du går alene, så kan du gøre det så hurtigt, ja. Og det, og det er jo det gode ved, at jeg kan være medlem af minigolfklubben, som vi også har startet i, det er, at du kan komme her og træne så meget, du vil. Og det kan du gøre alene, eller du kan gøre det sammen. Så der er, og der er nogle særlige medlemsfordele i at være medlem af Odsherreds minigolfklub. Det er, at man blandt andet kan spille uden for den normale åbningstid, så har man mulighed for at komme og spille på anlægget hele året. Ja. Hvad er det værste, slemmeste, strengeste hul, der er på banen? I min terminologi, så er det det, der hedder Danmarks midtpunkt, som ligger oppe i Rørvig, men som vi har lagt herop som hul nummer 4. Det bliver banens værste hul, tror jeg. Det ser ud som om, I er færdige i morgen? Der mangler lige det sidste. Nej, vi er ikke færdige i morgen. Vi kommer til at knokle lige til det sidste op til åbningsdagen, men så skal vi også nok være klar. Og åbningsdagen, den er allerede planlagt. Champagnen står på kø. Den er planlagt. Borgmesteren er inviteret til at komme og holde en åbningstale og knippe snoren, og det bliver den 6. april, skærtorsdag.